Altså det, der har været allervigtigst for os, det er at samle vores data i et system. Og der har vi valgt at bruge Aflink, og det er vi rigtig glade ved. Før der var alt på papir, vi havde, og det gjorde det forholdsvis uoverskueligt, når vi så skulle bruge data igen. Så i dag der har vi det hele samlet i et system. Der er større efterspørgsel fra kunderne om mere data og mere information. Det er krav for eksempel om digital lagerstyring hos vores kunder, som stiller krav om, at de får noget data, så de gør, at de er i stand til at kan håndtere pallerne, når vi leverer hos dem. Så det er primært der, hvor vi ser det, men også et større krav omkring vores miljø og styring af vores flow og de her ting. Der er det vigtigt, at vi kan styre vores data og ved, hvor meget vi belaster og hvor vi kan optimere. Altså grunden til, det vigtige sporved er jo, at i det tilfælde, at der er en tilbagekaldelse på en produktion, så kan vi begrænse antallet af det, vi skal kalde tilbage til et minimum. Fordi vi ved 100%, hvilken paller hvad har indgået i. I dag der bruger vi det heldigvis mest til en audit, altså hvor vi bliver auditeret i at kalde tilbage. Og der har Aflink betydet ufattelig meget, fordi tidsforbruget er minimeret til stort set ingenting. Konkrete ting, som vi har gjort, har været at integrere vores vækstsystem ind i selve systemet. Vi har integreret vores printersystemer, vi har integreret for eksempel vores folieviklere, der vikler vores ting, så maskinmæssigt og programmæssigt har vi simpelthen kunne koble det hele sammen, så når operatøren vælger et nyt produkt, der skal køre, jamen så er man sådan set i stand til at vælge et sted, og så er du sikkerhed for, at folievikleren kører på det rigtige, at vægten står på det rigtige, og du er i stand til at sikre også, at dine datoer på de her forskellige unit, du har på linjen, om det er flasken, om det er koldien, om det er pallen, men det hele snakker sammen og er et system. Altså samarbejdet med Aflink-teamet har været helt forrygende helt fra start af. Altså for mig er det jo blevet sådan nærmest sådan en helt lille familie, hvor jeg kender mange af dem i hvert fald via navn og har også været på besøg dernede. Det virker helt ufatteligt professionelt, ekstremt fleksibelt. Vi har haft rigtig, rigtig mange ønsker til systemet, og det gør, at altså alle de ønsker de er blevet indfriet. Så vi i dag har et system, der nærmest er brugerdefineret ud fra, hvad der har været af de forskellige afdelingers ønsker. Med Aflink så har vi jo fået adgang til en masse data. Med den indsigt, så er du jo i stand til at se, hvor har du din tab hen igennem de forskellige processer, lige fra du modtager råvaren til du producerer den, til pallen kommer ud. Der kan du jo lave nogle balancer og nogle statistikker, der gør dig i stand til at sige, jamen, hvor er det egentlig, at jeg har nogle tab, og hvor er det hen, jeg kan sætte ind for at optimere og forbedre dit flow på din fabrik og spild til gavn, selvfølgelig for effektivitet, men også til gavn for bundlinjen.